Hej og velkommen til det her fuldstændig skøre projekt, hvor jeg kaster mig ud i at præsentere alle mine plader, mine danske jazz vinyler for jer. Så jeg starter i dag, der tager vi første rum, det er A, og den kommer helt hen til BL. Så jeg tænker, nu vil jeg gå i gang. Min plade er organiseret sådan, at jeg har alle mine nordiske jazzplader til at stå sammen, så der bliver nogle enkelte hop over. Jeg tager kun de danske. Jeg synes ikke, det bliver nok lidt for meget, hvis jeg også tager alle de andre med. Mange af pladerne er jo også nogle af dem, jeg har skrevet om på min blogs Jazznyt, eller på den anden blog, Jazz og Vinyl, der udelukkende handler om vinyl. Og så er det også nogle af dem, jeg stopper ind i Facebook-gruppen Jazz Vinyl. Men jeg synes, vi bare skal gå i gang. Jeg kaster mig ud i at præsentere pladerne, fortælle lidt om dem. Kig med. Den første, jamen, der starter vi, det er Abekejser. Det kommer jo allerførst i alfabetet. Det var faktisk den, som jeg gav prisen som årets Jazznyt pris i sidste år. Virkelig, virkelig fed plade. Jeg har oplevet den flere gange live. Kan anbefales. Så kom de er fra Aarhus, og der kommer lige præcis også tre plader her mere, som er fra Aarhus, og de er også alle sammen med samme band, Addis Ababa Band. Det her er deres nyeste afro. Fed. Altså, der er fest i det her. Den, jeg har her, er der er repress, altså genoptrykket. Den allerførste udgave, det var sådan med et ret flot trykt cover. Den har jeg desværre ikke, men Addis Ababa Band, hvis du er til afro. Så kommer jeg til den næste her i alfabetet. Akkerbæk. Måske en lidt overset plade. Det er faktisk en dobbelt LP, den her, som indeholder to plader, som ellers kom på CD. Den ene, det er akustisk soloversion, og den anden, det er med fuld band. Benjamin Akkerbæk hedder han, det er med sang. Jeg havde den rent faktisk også på min liste over årets bedste jazzplader, dengang den kom. For ja, de er ved at være nogle år siden. Men hvis du falder over den, dejlig plade. Så kommer jeg til, det er faktisk endnu en Aarhus ting her. Acid Plutonium. Og lige præcis den der er her, som er på rød vinyl. Den udkom for 10 år siden. Og var faktisk en af de første vinylplader, jeg overhovedet skrev om på min blog. En fed plade, det er meget, vi er over i sådan en Zappa. Frank Zappa-univers, det er noget syret noget, og så nogle fuldstændig vilde skift med nogle ret fede musikere. Hvor en af dem, saxofonisten Jacob Danielsen, faktisk er med så på den næste plade, som jo så også er en Aarhus-plade, Admiral Awesome, som er en trio med Thomas Seiden og Christian Windfeldt på trommer. Og på den her har de den finske saxofonist Mikko Inanen med. Så er jeg kommet til en mindre jazzet. Det er ikke så meget jazz det her, det er analogik. Som jeg, jamen, de var så flinke at sende den til mig. Havnens Perle hedder den, kom sidste år. Det er vi over i noget, hvor det er lidt elektronisk, lidt world, lidt alt muligt. Jeg synes, det er virkelig fedt univers, de bevæger sig rundt i. Så kommer jeg til bassisten, Richard Andersson. Der er faktisk tre her med ham. Richard Andersson er en fed bassist, fordi han bevæger sig sådan lidt rundt i nogle forskellige ting. Det her er en af de nyeste, What's New, som er en, hvor han er sammen med Rudi Mahal og Henrik Walsdorf, to tyskere, og så Kasper Thom på trommer. Og der er sådan, altså jeg synes jo det er fedt, nej, så man får lov til at høre noget lidt monk-agtig jazz. Så kan jeg godt lide, det er skævt, og det svinger. Den her, det er en helt anden type plade. Det er, hvor han har lavet sammen med islandske musikere, Oskar Gudjonsson, saxofonisten, som har sådan en lækker, han har sådan en lækker intim tone. Jeg kan skide godt lide ham. Og her kommer der sådan en helt anden udu, Richard Andersson, udu, itu hedder den. Der er vi over et mere frit, løst univers. Kasper Tranberg, Jasper Søjden, Peter Bruun er med på den. Dejlig plade. Nå,
vi rykker lige så stille og roligt fremad. Her, nu kommer jeg til en plade, som der nok ikke er så mange, der kender. Den her JKA Quintet, en dobbelt LP faktisk, som Jens Christian Andersen, bassist, som lavede den her. Det er sådan med meget, med alle de her billeder. Jeg kan ikke huske, hvad hun hedder, men jeg har skrevet om den på bloggen. Jeg synes faktisk, det er noget tid siden, jeg har hørt den, men jeg synes faktisk, det var noget ret fedt musik. Ja, men nok ikke en af de mest kendte. Så er jeg kommet til Jakob Anderskov. Der er en live ting her. Kinetics Live in Köln, hvor han er sammen med Adam Puls Melby, bassisten, som bor i Berlin, og så tromslæren Anders Vestergaard, som er blevet tromslærer i Girls in Airports, men ellers er han meget elsket tromslærer, men det her, det er sådan en af de mere frie, dejlige plader. Og netop, Anderskov, her er en ældre udgivelse, Jakob Anderskov, Unity of Action med Anderskov Accident. Det er jo, jeg synes, det var et fedt band, han havde dengang. Laura Toksvær, Ned Firm, Anders Banke, Peter Dahlgren, Jakob Arnskov på Rhodes, Jeppe Skovbakke på bas og Rune Kilskov på trommer. Der var drøen på, det var lidt småsyret, lidt 70 og grimt. Jeg synes bare, det var lækkert. Jeg kunne godt lide det. Når jeg siger 70 og grimt, så tænker jeg sådan, ligesom når Miles Davis elektrisk, der sker noget der. Det er nogle af de der plader, som jeg har skrevet om på bloggen. Så kommer jeg her, nu rykker jeg frem til noget, eller tilbage til noget, som jeg i hvert fald ikke har skrevet om. Eller, det vil sige, det har jeg, fordi det blev genudgivet på CD for nogle år siden. Og der var jeg sjovt nok lidt skuffet af Nima Ken Knudsen, som i min verden altid har været sådan helt vildt fed. Altså, og jeg har lige prøvet at genhøre noget af det. I dag faktisk, og der, så kan jeg jo godt høre sådan en som Michael Friis, når han spiller eller bas der på. Han har den der store, fyldige bas, som der er jo, det er noget helt særligt. Og så, men jeg var sgu lidt skuffet over det pladerne, selvom de har noget særligt over sig. Så har jeg en her, det er en lidt sjov ting, fordi at det er en kunstner. Jeg har to plader til at stå med hende her, Lotte Anker. Helt gammel en, den her Lotte Anker og Mette Petersen Quartet, som var en stolt udgave i slut 80'erne. Og så kan man sige her, dengang der var blandt andet med Jesper Lundgaard på bas, og så en, der hed Jesper Elén på trommer. Han kender jeg simpelthen ikke. Og så går jeg frem til mere nutidige ting her, hvor Lotte Anker jo har vist sig at være en af de her musikere, som også har gjort sig rigtig meget internationalt, og det her er et tydeligt eksempel på, den er indspillet i Tyskland, og hun sammen med Craig Taborn og Gerald Cleaver. En trio-ting, som pladselskabet Centrifuga genudgav for nogle år siden. Det var jo egentlig en ILK-udgivelse, men så valgte de at genudgive den, men med nogle lidt andre tracks, end det der er på CD'en, så den er sådan lidt, selvom den ligner CD'en, så er det ikke helt det samme som CD'en. Så de supplerer hinanden på en eller anden måde, men det er faktisk en utrolig smuk plade. Men fra 2009 CD'en, men LP'en her, den kom bare for et år siden. Okay, nu kommer vi til en af dem her. En rigtig favorit. Den her, det er ikke en, jeg har skrevet om på bloggen. Det er en lidt ældre plade. Ariel med Per Goldsmith på tenorsax. Anders Müller på keyboards, Claus Tormann på bass og Thuim på trommer og percussion. Og så Lege Mo på vokal. Det er dansk, brasiliansk. Nå, det er så en fed plade. Den findes med et andet cover også. Det her, det er første udgaven. En af mine store yndlingsplader. Falder du over den, så er den nok lidt dyr, men du vil ikke fortryde det, når du har købt den. Du bliver glad for den. Velkommen til den plade, vi hører lige nu. Jeg satte den lige ind, fordi det var sådan lidt smart, man kunne trække den ud, men det er faktisk den, der ligger over på pladespilleren. Jakob Artved, som faktisk lige har udgivet en ny plade, men den kunne komme på CD. Det er Storyville, der har udgivet den. Den her, det var en, som udgivet, at jeg ved ikke, om de egentlig eksisterer, men de er noget, de har udgivet nogle faktisk ret lækre vinyl ting, Unity.
Han spiller sammen med de unge fyre, der er herpå. Det er Søren Høst på tenor sax, og så siger Romme på klaver, som I kan høre det spille solo lige nu. Og så den mere ældre, erfarne fyre, Daniel Frank fra Hans Riffbjerg. Det ligger jo lige i deres, det her med at spille den her swingende bebop jazz. Ja, en lækker plade, som i øvrigt er indspillet hjemme ved Jakob Arthveds bedstemor, så vidt jeg husker. Også derfor, den har sådan den har faktisk en ret lækker lyd. Så er vi kommet til den her, hvor det er, så man har, jeg har en god stak, og man skulle tro, det var, fordi jeg var helt vild med ham. Men det er jo, hemmeligheden er jo, at de er ret billige, så derfor nogle gange, når man så falder over dem, så køber man dem. Og omvendt, så kan jeg jo godt lide, jeg kan faktisk også godt lide meget gammeldansk swingmusik her, for eksempel, altså det er Svend Asmussen, jeg er kommet til. Han har også lavet med Tuts Thielmanns, den er faktisk lidt ikke så dårlig igen. Og så er der, ja, som I kan se, her sammen med Alice Babs, Svend Asmussen Evergreens, og her er det en lidt senere plade fra 80'erne, med Kenny Drew, Niels Hemmingsen Spidesen og Ed Thigpen. Er den egentlig fra 80'erne? Nej, den er fra 78. Nå, den her, den ved jeg, den fra starten af 70'erne. Den er faktisk ret fed. Han spiller fusionsviolin med effekter og hele. Der er ikke meget swing jazz her. Hvis du falder over den, så den kan jeg godt anbefale. The Asmussen Thigpen Quartet. Nå, det var Asmussen stakken. Så tager vi den næste her. Aarhus Trio. Athletic Progression. Det her, det er deres første plade. Deres næste plade, den skulle lige være på trapperne. Ja, der er lagt et nummer eller to ud på Spotify fra den. Jeg ved det ikke. Det er desværre ikke nogen, jeg får noget pressemateriale eller noget fra. De har ikke rigtig blik sådan for en lille jazzblok som min. Nå, så kommer jeg her til et par stunt-udgivelser. Avantgarden Party. Med nogle musikere, som hvor mange af dem ikke er nogen af så sygt. Frederik Lundin er blandt andet med herpå, men det er Helle Hestorf og Otto Sidenius, der står for det. Og jeg skal ærligt indrømme, i den tid, jeg har beskæftiget mig med at skrive om jazz, tror jeg har skrevet måske en enkelt gang om de musikere. De er ikke vildt aktive på den danske jazzscene længere. Det er 80'er ting. Nu kommer der også noget rigtig, rigtig meget 80'er noget, som jeg var meget vild med i 80'erne. Bagdad og Abedan. Det er fusion for fuld udblæsning. Dejlige ting med Emil Deval jo på trommerne. Og så var det ellers nogle dengang jo unge fyre, som bare gav den gas. De var gendannet her for et par år siden, hvor desværre ikke nåede at opleve dem. Men dejligt. Kommer jeg også til en anden 80'er favorit. Frans Bak, Det Blå Skrig, med også her Frederik Lundin, så Hugo Rasmussen og Alex Riel. Mega fed plade. Det er melodiøs. Altså, Frans Bak, han kan det der med at skære en fed melodi. Altså, med der er den der poptone i det, og så, jeg synes, den er god. Og det sjove er, at jeg har faktisk en til Frans Bak her. Sort Symfoni. Det er fordi, Frans Bak, han laver meget filmmusik, har lavet en del til sådan i de senere år, til de her Nordic, noir, thriller og ting. Og det her, det er sådan en lavet lidt med udgangspunkt i det. Vi er ikke, det er ikke så jazzet. Det er det ikke, men spændende en. Så er der en, jeg faktisk næsten lige har skrevet om. Niklas Barleben. New Orleans Jazz. Anno 2020. Rigtig, rigtig godt lavet. Paul Banks, Musikorkester. Ja, I kan jo se, der er en meget åben måned. Hugo Rasmussen blandt andet med her. En meditationsplade, Peter Bastian, Stig Møller, Forest Walk. Den vil jeg ikke sige så meget om. Jeg vil så til gengæld lige tage de næste her, fordi det er også Peter Bastian. Det er Bazaar. Mega, jeg synes det var så fedt en trio. Peter Bastian, Anders Koppel, Flemming Kvist Møller. Jeg var meget ung, da jeg hørte dem her første gang, og jeg må nok sige, jeg havde aldrig hørt sådan musik før. Jeg var solgt til Stanglekris. De er gode, de her plader. Det er de altså. Ja, det er sjovt. Jeg står jo her og hiver den ene plade, hvor jeg siger, den er fed. Så kommer jeg altså til en af dem her, hvor jeg siger, den her. Bum, bum, lum. Aske Benson, Badminton. Har du den ikke? Så tager jeg komme i gang med at finde den. Det er virkelig, virkelig en af de her helt vigtige, vigtige danske jazzplader.
som så nok faktisk på flere numre slet af jazz, men sådan mere noget West Coast. Men nå, jeg kan godt lide, når sådan det bliver lidt frækt over i den stil. Nikolaj Benson, pianisten, jeg har et par stykker her. Dem vil jeg ikke sige så meget om. Udover at jeg synes, det er skide ærgerligt, at man kan få Benson Brotherhood på vinyl. Også en helt ny en her, Mark Bernstein, kan absolut anbefales. En rigtig, rigtig flot plade, en historie. Pernille Bifford, en fed plade, som er ret flot lavet. Solo har hun lavet og indspillet det. Så er den her, Never Ending Shanghai. Stort band, Signe Bisgaard har skrevet det. En dansk klassiker, vil nogen nok mene. Atli Bjørn, Atli City. Skideflot cover, prøv lige at se. Det kan jeg virkelig godt lide. Og det er jo Hans Henrik Lerfeldt, der har malet det. Ja. Så kom jeg til Black Nothing. Anders Philipsens store band. Dem har jeg en svaghed for. Så nok, så den allerførste plade, der kom med dem, der hed de faktisk White Nothing. Men det er en anden historie. Så er jeg sluttet. Nu kommer jeg til den sidste plade i dette rum. BLA Blast. Det kan ikke blive mere 80-agtigt. Jeg har kun den her ene med dem. Og det er nok også godt nok. Jeg var jo ung i 80'erne, og rent faktisk så havde vi dem, da jeg gik på gymnasiet, til gymnasiefest. Det var eddermame fedt. Nå, pladen er også slut, kan I høre, jeg arbejdede. Det var fra A til BL. Jeg håber, I kigger med, når jeg laver den næste omgang med det her skøre projekt. God, jeg håber, I har hygget jer. Jeg synes, det var sjovt at præsentere alt det her for jer. Hej hej.